Falkens fjernsynsapparat er indstillet til sort-hvid. Vent! Hvor er fjernbetjeningen? Nogen må have trykket på en grimmer eller en knap! En forsvundet zapper, hva? Det lyder som en sag, der skal opklares. Problemer fås i mange størrelser, og jeg så det, så snart han kom ind igennem døren. Knægten var ude på dybt vand. Han havde kæk smil og lange, slanke ben. Hey, se! Jeg har en strus! Derudover, hjælp mig med at finde zapperen! Jeg har holdt op med den slags sager for længe siden. Men jeg har ikke rigtig andet at lave. Sprit, tak skatter. Først fandt jeg den hovedmistænkte og slog næven i jorden. Hey, det er helt ny beton. Hvad ved du? Jeg har ikke set noget, okay? Hey, opvasker. Vask mig med sandheden. Hvad ved du om sabbar? Jeg har ikke nogen sladderhank. Jeg var så tæt på, jeg kunne lugte det. Og det lugtede af hem. Spyt ud, røde. Jeg forstår ikke, hvad der sker her, men jeg har vel set sabberen bag mikroovnen. Bingo. Vi gjorde det stump. Det gjorde vi. Eller rettere, jeg gjorde. Stik mig så den sabber, roligt og langsomt. Min bagdel er nervøst anlagt. Hvorfor? Hvor kunne du? Jeg ved snart ikke. Jeg kunne nok have klaret det selv, men intet giver mening i den her skøre verden. Ups. Tøv en kende, pilgrimme. Hvad? Det er min fjernbetjening! Nixon, han har stjålet den fra mig. Det ser ud som om vi får os en god gammeldags duel. Nej. Træk! Ja! Slut din op. Denne strid slutter her, ligesom jeres liv. Jeg kommer langvejs fra. Hvor spiser jeg som om en lækker? Jeg har trænet hele livet. Min far vil blive hævnet. Min chi er stærk. Min knytnæve er stærkere. Der er noget helt galt med min mund. Jeg må tage til lægen med det samme. Knapper på TV'et! Gartbuja! Opsider! Lad os få gang i den filmaften! Men hvad med popningen af kornene? Beast Boy, det er tager rigtig lang tid. Du har sat uret, ikke? Jo, bror mand. 40 poser, 3 timer. Dobbelt matematik, jo. Det er ekstremt forkert. Stop! Vi er fanget, mand! Det er gale Usa smørfragt-brutalitet! Jeg vil bare hjem til min skatter! Hej, skatter! Indkommende forrester! Jeg skal bruge et spejl! Hey! Au! Okay, Titans! Vi må indtage bjerget nu! Sammen! Som et hold! Hvis ikke for os, hvis ikke for vores børn, så for alle andre samboere, der keder sig, ud at lave noget fredag aften! Titans, go! Starfire! Robin! Starfire! Det var meget dumt. Jeg ved det. Vi er nødt til at fortsætte uden dig. Det er okay. Fortsæt uden mig. Det har jeg lige sagt. Ret dramatisk, ikke? Vi er der næsten! Jeg tror ikke, at jeg er helt skillet fra. Lov mig, at du spærer en plads på sofaen til mig. Klik på linket i beskrivelsen for at besøge Cartoon Networks hjemmeside.